Og glædelig 1. december. Ikke Anton? Ej, stop, vi ligner nogle der kærester jo. Det er jo. Jeg stiller det her, du må ikke bevæge dig. I dag starter vi 12 Days of Lockmas ud. Og jeg vil bare lige sige til en start, at det er en virkelig uheldig dag, vi har ramt her. Fordi vi har alle sammen tømmermænd. Men sådan er det jo, når det er 12 Days of Lockmas, så bliver man nødt til bare at starte det ud. Så hej og velkommen til tømmermændshytten endnu en gang. Ej, min læber er helt hede. Jeg er blevet bidt i læberne hele natten. Så er Anton sovet her. Marie ligger og sover. Vi var hjemme klokken 6. Vi var klokken 12, by the way. Vi skal så tænke af kongespillet i dag. Jepst. Jeg tog hjem fra København i går, så jeg havde hele den her dag hjemme. Har du fået noget vand, Antonia? Mm. Anton, du skal ud og skide. Nå, men vi hygger bare i dag, og så håber jeg rigtig meget, at I vil hygge med det her 12 Days of Christmas. Starten nemlig er lidt, men sådan er man som mennesker. Man hygger sig, og jeg har ondt i læberne, så jeg skal ligge på nu. Oh, hello. Hej, hej, jeg hygge med det. Så vågnede vi. Nu er klokken også 12. Hvordan har du sovet? Jeg har sovet bedst. Der har aldrig været koldere inde på det her room tour. Anton, close the window, please. Jeg kan ikke mærke you, Anton. Ej, hvor ligner jeg en hest. Jeg skal ud og galop. Vi siger du, Anton. Marie, hun synes, det er sjovt at være her. Skal du være kæreste med ham der nu? Tak. Jeg skal tisse. Jeg skal virkelig også tisse, Marie. Jeg tisser først. Hallo, tisse er snyggest. Nu går Anton hjem. Det gider sgu ikke være her mere. Sidder du og tisser? Ej, vloggen. Ej, jeg har zoomet ind. Hold da kæft. Ej, det er min døde, mand. Ej, der er så rigtig lumsen. Julemad nu. Det, der skal til at ske nu, er, at Sofie har fået pakkekalendergaver af sin mor, så nu skal hun åbne nummer 1. Number 1. Ej, skraldeposer, det er bedst. Juhu, vi har fået pakkekalendergaver. Ej, man ved, at man bor ude, så bliver man happy for sådan noget. Tak, Jette. Yes! Og så sådan en her. Mange tak, mor. Hallo, skal vi ikke se et eller andet julede fjernsyn? Der må være et eller andet juleshow. Nu skal vi se julehul om hejhus. Det skal vi nemlig. Ej, skal vi se nogle YouTubers julekalenders afsnit? Jackie Klink? Ja, det ser vi. Lige nu ligger vi og ser Jackie Klinks første afsnit af hendes adventskalender, fordi det medvirker jeg i, og det er rigtig hyggeligt. Så alle, der ser det her, I hopper lige ind, hvis I har lyst bagefter og ser Jackies afsnit, så linker jeg det lige i bio. I kan lige få et sneak peek nu. Jeg vil gerne lige sige undskyld for starten på det her vlogmas hejs. Jeg vil gerne lige sige undskyld for, at det er så slidt. Og vi sidder og ser Isabelles video, og jeg er tilfreds for, at der er kommet så mange gode videoer ud i dag. Der er kommet, I skal se min liste, jeg har lavet en kø. Jeg har først den, vi lige har set med Jackie. Så har jeg Isabelles, så har jeg Julia Sofias gløk noget. Josefine Simones kærestetur til Thailand. Louise Marlenes køber julepynt og pynter lejligheden op til jul. Og så har jeg Katrine Fiskers første dag af vlogmas. Juhu, gode videoer nu, ikke? De elsker det helt vildt. Hav føj på led. Marie, hjælp mig. Jeg har lidt ondt i hovedet, faktisk. Oh. Må jeg godt prøve at hoppe op på dig? Ja. Au, du skal ikke mase mig! Du maser min hofter! Den er der stået der i 1000 år. Du kan godt finde ud af det. På min tunge. Det skal lige have en knækbrødsmad. Den her ost, den kan I købe i Netto. Den koster 25 kroner, og den er pissegod. Og i dag er jeg har vel rullet gardinerne ned. Der er ikke nogen, der skal se din bare røv. Jeg gad faktisk godt lige have noget vand. Det vil man have, når man ser det her. Jeg har taget verdens største kniv, så jeg skærer min ost med. This is a English cheese. Måske skulle jeg slukke vloggen, så Natasha ikke skal slet alt det her. Nu kan I se min ostemad, og så slutter vi for de her 5 minutters klip. Se! Lækkert! Øj, en hink kat. Lige nu så er vi åbenbart den store bagedyst, fordi det vil de andre to vildt gerne se, og jeg har ikke fulgt med i det, og jeg føler faktisk, at når man ikke har fulgt med i det, så bliver man boykottet fra folk. Ej, min prutter stinker. Prutter begge to, men jeg pester lugter. Klokke update, hvad er klokken? Klokken er blevet 2:30, og vi sover så. Hej, egentlig. Vloggen lever stadig. Jeg er lidt ondt i ryggen.
Klokken har nu passeret de 16, og vi har lige taget en nap, mens vi så bagedysten. Lige nu venter jeg på Sudi og Barat. De kommer lige at få en lille kaffe, fordi jeg har ikke set Barat i 100 år af, at vi valgte til at se det hver dag. Udover det, så skal jeg have suppe til aftensmad, for jeg har virkelig meget lyst til suppe. Hvad er den største fejl i vores stue lige nu, og den er virkelig stor? Der er meget lys. Nej. Lyskæden er ikke tændt, og det er den 1. december. Nu tænder jeg lysshowet. Tada! Vi kan lige se, hvad jeg har at gøre med her. Hej. Kæft, en sumpehytte. Hej alle sammen. Vi prøver at se, hvor meget mad vi kan finde. P.T. har vi 0 mad. Det er det her råbrød. Prøv lige se. Så hvor mærkeligt ser det ikke ud. Det der er fisk. Ansigt! Du er kongepæk. Maria! Ja? Er du sove? Jeg skal skide. Jeg skal lige tisse, inden du skal skide. Alt det her julepind, jeg har, som jeg købte forleden af, skal op. Gud, er den stadig tændt, den her? Har du stadig ikke slukket? Vi skal alle sammen ind og se Barat lave show med Blacktop Team den 3. Det vi skal ind og se Barat lave show den 3. december, det er så i overmorgen faktisk. Jeg sidder lige og får en asparges-suppe i kop, og den er virkelig god. Sofia, ved du, at Maria har fået en jæse for nylig? Jeg er i hvert fald ikke i tvivl om det. Nu er Barat kommet, og nu skal vi bare have et hygget liv. Vi skal se julekalender, og tænker, at kongespillet kommer i dag. Marie kløder lige på sin fjeft. Fuck, det er sjovt. Ej, højen! Hun snakker rigtig højt om Barat. Sudi, hun har også lidt tømmermand, fordi hun var nemlig også med i byen i går. Ja, det var nemlig, ja. Der er rigtig, rigtig mange drinks. Ja, du er så vodka julis. Nu skal Maja, Sudi og Barat ud og have en kaffe, og Barat han brokker sig pt. Og han synes, det er koldt herhjemme. Ej, hvor er det gult. Jeg ligner dronning Margrethe hår, det her. Hvad er klokken? Klokken er præcis 18, og vi ligger og sover så igen. Vi ser 2900 Happiness, og Barat han er han stadig. Sudi er lige taget hjem. Til alle jer, der har spurgt, hvor vi ser 2900 Happiness henne, så ser vi det altså på YouTube, fordi hele serien ligger på YouTube. Og jeg kan lige linke det nedenunder, hvis I ikke overgår at søge. Fed dag, det her. Vi er virkelig ulækre i dag. Altså, vi er så klamme. Så hygger vi. Ej, se dog. Se, Maria har lavet en lysestage ud af kanelstænger. Så dufter det af risengrød. Vi ligger stadig her. Nu er der blevet mørkt. Fordi vi har lagt her i 8 år. Og hvad er Barats hoved? Jeg skal herind nu. Og så skal jeg have julekalender. Jeg har fået den af min mor og min far. En rulleskøjte. Hvad er det for noget på din julekalender? Juhu! Juhu! Kan jeg godt gå sådan her i netto? Ja. Ej, den blokker stadig! Den står bare og blokker! Hej, blokken! Jeg henter jer, blokken! Jeg henter jer nemlig! Jeg har fået en ny baggrund, og vi har aldrig været sødere. All the stars we steal from the night sky will never be enough. Au! Au! Sofie! Au, min laks! Vi har prøvet at tage os sammen nu i en time til at gå i Netto, og nu går vi. Marie, hun har mistet agtigt sin jakke. Den er nede i byen et sted, det ved man, men man ved ikke lige helt hvor. Og det dumme er, at hendes nøgler ligger der i og hendes pung. Nu er The Gang på vej i Netto. Så møder bare selvfølgelig nogen, han kender. Ikke vælte. Selv den. Dem her, de er rigtig gode til at dyppe i sin kaffe, for så smelter chokoladen, så får man en rigtig god, lækker chokokaffe. Og så bliver kiksen dejligt blød og sprød. Selv. Hvis du har en lys i dag, så er det godt at have en pære. Hjemme nu fra Netto nu. Og nu laver vi suppe. Ja. Nu går Barat hjem. Farvel, Barat. Farvel. Så er der gang i aftensmadsrutinen her. Vi sidder og venter og klar i spænding til... Og hvad får I i dag? Soup. You got the soup, and I got the noodles. Vi skal ned i byen, fordi at vi ikke fik nok at drikke i går. Så derfor skal vi lige ned og have en øl. Det er i hvert fald den største løgn, jeg har hørt i dag. Marie var en kæmpe klodshans i går og glemte sin jakke på guldhornet, så nu skal vi ned og hente den i kulde og sluderregn. Og jeg har fået min sædehyldemistier til med mig. Nu er vi kommet hjem fra at have hentet Maries lille jakke på guldhornene, og nu skal vi have noget drik, fordi vi er alle sammen tørstige, og så skal vi se julefilm, og så skal vi bare hygge og nyde resten af 1. december, for det er jo min yndlingsdag på hele året. Så nu vil jeg faktisk afslutte vloggen, fordi der skal ikke ske mere i dagens anledning. Så vil jeg bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, jeg kunne lide den her dag, selvom den har været lidt snot. Puh, jeg er stadig mæt efter den suppe. Hyg med livet nu, og så ses vi bare igen i overmorgen. Hej, hej, vlogmas. Hej, hej.
Og husk at smide likes på videoen, hvis I synes, at den her vlogmas er hyggeagtig. Godt. Hej hej. Uhu. Ho, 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 ho.